Oh yeah. Hvis du med OT-ansvaret sidder, og nogle gange neglene bider, forsikring af OT og kritiske systemer kan meget vel volde en smule problemer. Så kommer forsparing og gode råd, for du er ikke alene i din OT-båd. Kolleger, eksperter og folk i samme sind står klar til at hjælpe og give lidt god vind. Måske du sidder og tænker, slipper jeg aldrig for bekymringens lænker? Hvad gør jeg med standarder og politikker? Og hvad med de mange produkter og teknikker? Så kommer forsparing og gode råd, for du er ikke alene i din OT-båd. Kolleger, eksperter og folk i samme sind står klar til at hjælpe og give lidt god vind. Og sidder du allerede nu og tripper, så smid os en mail eller brug vores fiber. Så kommer forsparing og gode råd, for du er ikke alene i din OT-båd. Kolleger, eksperter og folk i samme sind står klar til at hjælpe og give det god vind. Og sidder du allerede nu og tripper, så smid os en mail eller brug vores beeper. Så kommer forsparing og gode råd, for du er ikke alene i din OT-båd. Kolleger, eksperter og folk i samme sind står klar til at hjælpe og give lidt god